Hej. Nu skal vi over og interviewe nogle jævnaldrende om, hvad de synes om UU-timerne. Ja. Hvad synes I om UU-undervisning? Ja, altså, det kommer jo lidt an på, hvilken lærer man har, og hvad man skal lave. Vi var jo ude og tage billeder af foråret, og altså, det var ikke specielt sjovt. Men altså, så har vi også lavet ting, hvor vi skulle klatre over Ingesøen. Nej, ja, Ingesøen. Det er sikkert. Over Elstegårdsøen. Det hedder den ikke det? Jo. Sådan noget. Hvilket var yderst morsomt. Hvad synes I, lærerne kunne gøre bedre? Alt. Jamen, det er jo lidt svært at sætte en finger på. Jeg synes, de kunne godt tage forbehold i vores interesser. Ja. Fine ord. Og hvad synes I, de gør rigtig godt? Ja, noget af det gode, de gør, når de gør noget, der er godt, så har de tit hørt også, hvad vi har lyst til. Hvad har I lyst til at spille hockey eller fodbold? Så det synes jeg er fedt, når man også selv er med i valget. Okay, mange tak. Hej. Hvad synes du om UU-timerne? UU-timerne, ja, det er jo lidt to ting. Der er understøttende undervisning, og så er der UU som bevægelse. Bevægelse, dem som... Godt. Jamen, jeg har faktisk selv en lille del af det her bevægelse, men jeg er enormt ringe til at bruge det. Okay. Vi vil bare have din mening på det. Hvorfor er du det, og synes du ikke, du har brug for at blive god til det så? Fordi det er ved at blive en ny ting i undervisningen. Du har fuldstændig ret. Selvfølgelig så skal jeg blive bedre til det, men jeg føler mig generelt ikke ordentligt klædt på til at vide, hvordan bruger jeg egentlig bevægelse til at gøre det danskfaglige bedre i timen. Det kan jeg godt se, det kan også være lidt svært. Enormt, og nu er det så ikke for at tude eller noget, men jeg synes, at bevægelsesdelen, det er noget nemmere for mig at tænke det ind i for eksempel indskolingen, at man på den måde leger sig ind, men der er nogle andre ting på spil i danskundervisningen, når det er udskoling. Ja. Og der er det ikke lige nemt hele tiden, at nu cykler vi op til kirkegården, og så skriver vi små historier ud fra nogle af de navne, der står på gravstenen. Det kunne være noget, men det kan vi ikke gøre hele tiden. Vi kan ikke walk and talk hele tiden. Ja, det kan jeg godt se.